Velkommen til din første præsentation i din uddannelse som godschauffør. Det vil være en god idé, mens du ser videoen, at tage nogle notater, da der kommer nogle oplysninger, som er vigtige og skal bruges sidenhen. Du skal i forbindelse med uddannelsen arbejde med det, vi kalder en case. En case det er en beskrivelse af en praktisk situation, som indeholder nogle problemer, som skal løses. Målet med din uddannelse, det er, når du er færdig med de her 6 uger, så skal du kunne føre køretøjet rationelt med hovedvægt på sikkerhed og anvende de regler, der gælder. Du skal have kendskab til sådan nogle ting som sundhed, færdsels- og miljøsikkerhed, service og logistik og mange andre ting. Når det er sådan, der skal laves en case, så er det egentlig dig, der laver oplægget til den. Og det gør du ud fra, at du skal planlægge en tur rundt i Danmark med en lastbil. Og den lastbil, du skal bruge, det er skolevognen. På den her rute, der skal du forestille dig, at du kører rundt med noget forskelligt fragtgods på ladet. Turen, den skal starte og slutte på Håndværkervej 9 i Viborg, altså på skolens adresse. Den skal have en varighed af en hel arbejdsdag, det vil sige fra kl. 8 til kl. 15.30, inklusive pauser. Og i og med, at du også skal tage højde for pauser, så er vi selvfølgelig også nødt til at gå ind og kigge på de her regler, der gælder om køre- og hviletid. Så dem skal du i din planlægning også tage hensyn til. Du skal på turen lave nogle aflæsninger, hvor du skal ind og læse godset af, og det skal være et sted mellem 5 og 8 aflæsninger i løbet af dagen. Gennemsnitshastigheden, når du planlægger ruten, skal sættes til 45 km i timen. Du må bruge alt, hvad du har i nærheden, som kan bruges i din planlægning. Det vil sige alle de læremidler, vi har, internettet, lærebøger, vejkort og hvad det er, du synes, du kan bruge. Efter at planlægningen af ruten er overstået, så vil du modtage en række opgaver, som omhandler nogle situationer, der kan forekomme i det der daglige arbejde, du senere skal ud og bestride som godschauffør, og som svarer til de emner, der er i uddannelsen af vejgodschauffør. Til sidst i uddannelsen, der skal du køre den rute, du har planlagt, som en del af dine EU-kørelektioner, og på den måde får du også kontrolleret, om din ruteplanlægning rent faktisk kan gennemføres. Det var afslutningen på det første oplæg. Du vil senere igennem forløbet her få lignende oplæg, hvor du får lidt at vide om, hvad det er for noget, du skal i morgen, når du møder i skolen. Så jeg vil bare sige til dig, at jeg glæder mig til at se dig i morgen, hvor vi selvfølgelig vil arbejde videre med planlægningen af ruten.